Halløj, Andreas. Yes, vi skal så snakke lidt om eksponentielle funktioner til at starte med. En eksponentiel funktion, det er en funktion, der den ser sådan her ud. Det er funktion x er lige med b ganget med a opløftet i x. Og det er en funktion, der aftager eller stiger mere, jo flere gange du ganger a med sig selv, altså i x. Jo højere værdi man ligesom giver x her. Og det som ligesom kendetegner den eksponentielle funktion, det er altså den her buede form man ser, som jeg også lige var inde på med, at jo højere man sætter værdien x til at være, jo mere kurvet vil den ligesom være. Så vil jeg lige gå over de forskellige værdier vi har. B, så du kan se jeg har skrevet her, det er vores begyndelsesværdi, og det er der vores eksponentielle funktion her, den vil skære på x-aksen. For eksempel, hvis jeg tager et eksempel og siger, at der var 500 mennesker inde og se en film i biografen, og så kan man så, det kan være begyndelsesværdien, og så skærer den til 500, så kan man sige, at over x antal dage er det steget så meget, bare for et eksempel. Så A, det er vores fremskrivningsfaktor, og det er altså ligesom det, der bestemmer, om vores funktion skal stige eller aftage, afhængig af om det er negativt eller positivt. Ja. Og x, det vil så være vores, den tid, vi nu engang arbejder med, om det er dage eller år eller måneder osv., som jeg også nævnte før. Og så ud fra de forskellige værdier vi har, der har vi altså også nogle formler til at finde forskriften. Altså for a for eksempel, der hedder den x2 minus x1. Kan vi sådan her. Minus x1. Og så skal vi lige finde en brøk her. Der skal lige. Det bliver lige på den primitive måde. I rådet til y2 y2 divideret med y1. Ja. Og den her, den kan vi altså bruge, hvis vi står i en situation, hvor der er en tabel, hvor der for eksempel står, at i år 2000, der var der, hvad skal vi sige, 50 biler i Korsør. Så skriver, altså, og så i år 2001, der var der 100 biler i Korsør. Så skriver vi altså i år 2001, og så i vores, ja, der var der, ja, så har vi her i råd til de 100 biler, divideret med de 50 biler. Og så kan vi altså, ja, så kan vi så finde vores forskrift til A ud for den her. Så når du har regnet A ud, som du som regel vil gøre først, så du skal bruge A for at regne B ud, så vil du udregne eller lave en formel, der ser sådan her ud. Y1 divideret med A, og så nu kommer det så, hvor du skal bruge A, det A opløftet i x1. Ja, det ser ikke så pænt ud, men altså, ja. Og så sætter vi simpelthen vores værdier ind, som vi også brugt før her med bilerne. Så sætter vi vores y1 ind, som var 50, og vores x1, som var 2000, opløftet i 1. Ja. Når vi også snakker eksponentielle funktioner, så har vi også det her, der hedder en fordoblingskonstant og en halveringskonstant. Og det er altså efter hvor lang tid at vores angivende a, det nu vil være fordoblet eller halveret. Og det er altså efter nu, hvad vi har angivet x til at være, om det er timer, minutter, måneder eller så videre, så finder vi ud af, hvor lang tid, for eksempel timer, efter at vores a vil være fordoblet eller halveret. Og det vil jeg lige vise, altså vores fordoblingskonstant, den ser sådan her ud. T2 er lige med
logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a. Ja. Ja, og ved halveringsforstanden, så vil den så hedde, næsten gætte sig til det, en halv. Ja, så fik vi jo også besked på at snakke lidt om logaritmer og logaritmereglerne. Jeg har så valgt den mest simple af de 3 mest almindelige logaritmeregler, øhm, hvor at den simpelthen egentlig bare betyder, at logaritme til a gange b, det er det samme som logaritme a plus logaritme b. Hvis jeg lige hurtigt skal snakke lidt om en af de andre, det kan være for eksempel logaritme a opløftet i x. Det vil være det samme som at sige logaritme til a gange med x. Altså, jeg kan godt lige hurtigt prøve at skrive det ned. Sådan her. A opløftet i x, bang. Ja, det er ikke så pænt. Det er det samme som at sige logaritme til a ganget med x. Det er, altså, det er det samme. Det er 2 af dem. Der er, ja, der er nogle stykker. Så lige for at give et eksempel, så vil logaritme til, lad os sige, 7 gange med 5 være fuldstændig det samme som at sige logaritmen sådan her til 7 plus logaritmen til 5. Det er altså, det her det er lige fedt. Det er det samme. Ja, så kan vi lige prøve at lave et eksempel med regneregel 3, bare for at gøre det lidt mere langhåret, end det allerede er. Så kan vi sige 7 opløftet i x, som man skal her. Det så siger vi 49. Ja, 7 opløftet i x er lige med 49. Så siger vi, tager vi den videre her. 7 opløftet i x er lige med logaritmen til 49. Så siger vi, yes, nu vil vi så bruge logaritmeregel 3, og så sætte x uden for parentesen, således. Og det vi så gør, det er, at vi dividerer med x på begge sider, sådan så at x det kommer til at stå alene, og der vil stå ja, som jeg gjorde før, så er det selvfølgelig logaritmerne, der går ud med en anden, så x det bliver isoleret. Så siger vi logaritmen til 49 divideret med logaritmen til 7. Ja. Og så når vi udregner det her, så er det så vi kan finde ud af at hvad 7 skal opløftes i, før det kan give 49, og det gør man sådan her. Så siger man logaritmen til logaritmen til 49 divideret med logaritmen til 7. Og det burde så hjertens gerne give 2, fordi at 7 opløftet i 2, det giver altså 49, så det er resultatet.